Hej. Så er billetsalget i gang til årets bedste dag, Arbejdsglæde Live-konferencen 2023, som vi afholder den 11. maj i Valby, København. Rigtig mange spørger os, hvad er det for noget det der med, at I sælger billetterne efter betal det du kan? Og det vil jeg da godt lige forklare lidt. Vi har forskellige billetpriser, og det er jo sådan, at vi vil gerne have, at det er fair for alle, skal være så fair som muligt for alle, så er man i en virksomhed, der ikke har så mange penge til kurser og konferencer, jamen så vælger man selvfølgelig den billigste billetpris. Er man i en virksomhed, hvor der er lidt budget til sådan noget, jamen så betaler man en af de dyre billetpriser. Er I mange, der skal afsted sammen? Det bliver vi også spurgt om. Er der grupperabat? Jamen er I mange, der tager afsted sammen, så køb en af de billigere billettyper, så bliver det jeres grupperabat på den måde. Så jeg håber rigtig meget, at vi ses den 11. maj til Arbejdsglæde Live-konferencen i København.